God eftermiddag, og velkommen til Ægteskab uden grænsers rådgivning. Vi venter lige på, at der kommer nogle seere med. Velkommen til rådgivningen fra Ægteskab uden grænser. Mit navn er Kim Pedersen Nyberg. I dag har jeg ikke noget, jeg sådan lige har tænkt mig at snakke om til at starte med, så det bliver rent spørgsmål og svar fra jer. Så hvis I har nogle spørgsmål omkring familiesammenføring med videre, så skriv dem gerne i kommentarsporet, så tager vi dem derfra. Velkommen til alle sammen. Det bliver rent spørgsmål og svar i dag, så hvis I har nogle spørgsmål, så stil dem endelig i kommentarsporet, så skal jeg nok svare på dem. Og vi starter hårdt ud med Mathias, som har et lidt længere indslag her, kan jeg se. Det har du gjort klar på forhånd, åbenbart. Han skriver, at jeg er dansk statsborger og blev gift i Indonesien den 6. september. Min kone har tidligere været i Danmark på 2 ugers besøgsvisum, og alt gik fint. Hun rejste hjem som planlagt. Dengang havde hun et arbejde i Indonesien, og hendes arbejdsplads lavede et brev, hvor de bekræftede, at hun skulle tilbage på arbejde efter sin ferie i Danmark. Det job har hun ikke længere, så jeg er lidt bekymret for, om det kan påvirke chancen for at få et nyt visum. Vi er nu i gang med at få vores vielsesattest apostilleret hos Kemen Kumham, det indonesiske justitsministerium, som laver den internationale postillefortegning, så dokumentet bliver gyldigt i udlandet. Derefter får vi det oversat, så det kan bruges både i Danmark og i Tyskland. Vi vil nu søge et besøgsvisum, et Schengen C-visum, så min kone kan komme til Danmark, inden vi senere flytter sammen til Tyskland. Jeg vil gerne sikre, at vi gør alt korrekt og har nogle spørgsmål. Hvilken varighed på visummet anbefaler I, at vi søger? 30, 45 eller 90 dage? Jeg har hørt, at det kan være mere risikabelt at søge 90 dage, fordi det kan give mistanke om familiesammenføring. Men samtidig vil det selvfølgelig være rart med så mange dage som muligt, hvis noget skulle gå galt undervejs. Jeg stopper lige din liste af spørgsmål her. Udlændingemyndighederne, de må af princip, har vi fået at vide, ikke bruge antallet af dage som argument for alt muligt. Det handler mere om, at hvis I forbindelse med ansøgning om visum på nogen som helst måde får sagt, skrevet med kropssprog, eller hvad det nu kan være, at formålet det er at blive gift eller familiesammenført her, så kan det give problemer, fordi så vil udlændingemyndighederne betragte det som det primære formål med besøget, og det må det ikke være. I må selvfølgelig gerne søge familiesammenføring, når først I er her. Det skal der ikke noget ved. Men de må ikke gå ind og bruge antallet af dage som argument for et nej. Og så fortsætter vi dit forholdsvis lange skriv her.
Jeg har også hørt, at det hjælper at blive gift, men at ambassaden samtidig kan være mere opmærksom på ægtepar, netop fordi mange ønsker at blive sammen permanent. Er der noget særligt, vi kan gøre for at undgå, at det bliver misforstået? Nej, egentlig ikke. Øhm, altså hold fast i, at formålet med besøgsvisummet, det er besøg. Øhm, og eftersom hun ikke har noget arbejde at vende hjem til, så kan der måske være nogle familiemæssige relationer, som hun er nødt til at tage hjem og passe. Som i hvert fald siger over for myndighederne, at hun har. Der kan også være andre ting, der gør, at hun er nødt til at tage hjem. Og jeg fortsætter med at læse op her. I min tidligere live chat for et par måneder siden fik jeg at vide, at det kunne være bedst for mig at flytte til Tyskland først, og derefter søge om Schengen C-visum til min kone derfra, for at undgå familieretshuset. Jeg beklager, at jeg ikke fik skrevet det ned eller downloadet videoen. Jeg regnede ikke med, at Facebook slettede live-videoerne efter en måned. Nej, det er de desværre begyndt med. Jeg ved ikke lige helt hvorfor. Men ja, jeg vil klart anbefale, at I bliver gift, og så rykker du til Tyskland, og så kommer hun over til dig i Tyskland, fordi så har hun, jeg vil ikke sige retskrav på visum, men hun har dog krav på visum, med mindre end myndighederne kan bevise, at der er tale om proforma, eller at en af jer udgør en fare for landets sikkerhed, eller sundhed, eller orden. Og hvis ikke myndighederne kan løfte den opgave, eller den bevisbyrde, så skal de give hende et visum. Så skriver du så, mit spørgsmål er nu, hvis vi får apostilleret vores dokumenter i Jakarta, undgår vi så familieretshuset helt? Og hvis jeg i stedet flytter til Tyskland først, og søger Schengen C-visum til hende derfra, kan jeg så, ligesom i Danmark, skrive under på, at jeg dækker alle udgifter? Eller er kravene til et Schengen-visum i Tyskland strengere end i Danmark i vores situation? Og jeg stopper lige der igen. Om du kan undgå familieretshuset helt, det ved jeg ikke. Der er visse lande, hvor der er et krav om, at du skal have et dokument fra familieretshuset, altså en prøvelsesattest, for at kan blive gift, også selvom det er i udlandet. Det er ikke alle lande, du skal have en til. Det kommer ind på, hvor I har tænkt jer at blive gift henne. Det er den ene del. Den anden del er, hvis vi tager det her scenarie med, at du rykker til Tyskland, og så inviterer du hende, så skal I ikke dokumentere noget økonomisk i forbindelse med hendes rejse og ophold. Fordi at du bruger din ret til fri bevægelighed og din ret til at have din familie hos dig. De økonomiske krav, de kommer først den dag, hvor I så søger om familiesammenføring, hvad enten det er i gæstelandet eller det er i Danmark. Så kan myndighederne stille krav om jeres økonomi, men ikke før. Så kravene til Schengen-visum i Tyskland er ikke strengere end i Danmark. Og her der bruger I så EU-reglerne, så er de endnu mere lempelige. Og så skriver du så, til sidst vil jeg gerne bare sige, at vi gerne vil gøre alt helt korrekt og ærligt, så vi ikke risikerer problemer senere. Jeg vil bare gerne forstå, hvad der er den mest stabile og sikre måde at gøre det på, så vi undgår misforståelser mellem Danmark, Tyskland og Indonesien. Ja,
sådan har de fleste det. Så, og vi gør, hvad vi kan for at hjælpe folk bedst muligt igennem hele det her virvar. Så jeg introducerede i sidste måneds Facebook Live, at jeg går med sådan en lille tanke om at lave nogle livsforløb, som jeg kalder det, eller livscykluser, hvor man simpelthen tager hver eneste punkt på vejen i sådan en familiesammenføringssag. Alt lige fra man starter med at blive kærester, hvordan dokumenterer man det, og så videre. Så for hver enkelt trin på vejen, så går vi ind og kommer så langt rundt i hver enkelt trin som overhovedet muligt, sådan at folk, der kommer efter, de kan gå ind og bruge det i deres konkrete situation. Og til den opgave, der skal vi både have oplysninger fra jer, der har været igennem turen, men vi skal også have oplysninger fra de relevante myndigheder, så vi kan lave de her livsforløb. Og så sætter vi dem sammen, når vi har alt, hvad vi skal bruge, så sætter vi dem sammen i sådan en række forskellige scenarier, så man kan gå ind i lige præcis den, der passer på en selv, og så kan man gå videre derfra. Det kan godt være, at det lyder en lille smule kompliceret, det er det nok også, men tanken er i hvert fald at prøve at lave sådan nogle. Desværre har jeg kun fået en enkelt brugbar henvendelse indtil videre. Og det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Altså for at vi kan lave dem, så skal der være mange flere, der bidrager til det. Og jeg har prøvet at forklare også sådan skriftligt, hvordan og hvorledes det er, vi har tænkt os at bygge det op. Så jeg håber, der er nogen, der kan tænke sig at være med til at lave det. Og hvis man gerne vil vide sådan mere præcist, hvad det handler om, så send en messengerbesked til mig, så skal jeg nok prøve at svare på den så godt jeg kan, og så håbe, at det kan bidrage med noget. Vi går videre til Henrik Thaler. Hvis vi eller man laver Sverige Tysklandsmodellen, kan man så godt fremleje sin almene bolig herhjemme, mens man er i Sverige eller Tyskland? Eller skal man opsige den? Hvis fremleje, skal man så gøre det i 1 år. En almen bolig, så vil boligselskabet normalt sige, at du skal fraflytte lejligheden fuldstændig. Det var noget andet, hvis det var, at du havde noget vigtigt, du skulle i Sverige som midlertidigt, eller i Tyskland midlertidigt. Det her, det betragter de ikke som nødvendigt. Så du skal være forberedt på, at du skal opsige din lejlighed fuldstændig i Danmark. Så frem det er en bolig, man selv ejer, så burde det være muligt at fremleje den. Ikke nødvendigvis i 1 år, men bare i den periode, man er væk. Så det er sådan set de simple regler på det punkt. Så er det Lone, der skriver: hej, er der andre regler for at få permanent ophold, hvis den udenlandske ægtefælle har fået tilkendt førtidspension i Danmark? Den danske statsborger har også førtidspension og har en alvorlig sygdom. Nej, det er der ikke.
Reglerne for permanent ophold er fuldstændig ens for alle, bortset fra dem, der er på EU-regler. Altså de almindelige EU-regler. Dem, der er på AO1, de skal opfylde de almindelige danske regler for permanent. I hvert fald, som det ligger indtil videre. EU-domstolen har ikke sagt noget andet i hvert fald. Tina skriver, det vil sige, at på et almindeligt gæstevisum kræver de ikke økonomiske papirer, når man er gift. Så hvis man skriver i invitationen, at man står for alle udgifter for ens ægtefælle, så kan de ikke kræve at se mine bankpapirer. Den vil jeg gerne lige forklare. Hvis man ikke er gift, så er det ansøgeren selv, der skal have alle midlerne til rejse og ophold på sin bankkonto. Referencen her i Danmark kan ikke stå for hverken rejse eller ophold, for så vidt gælder økonomi, til sådan en situation. Omvendt er det, hvis man er gift. Så er det referencen her i Danmark, der blot underskriver på tro og love, at jeg står for det økonomiske i forbindelse med rejse og ophold. Underskrift, dato, overstået. Der skal ikke lægges dokumentation for nogen ting. I hvert fald i sidstnævnte situation. Så det er simpelthen reglen der. Mathias. Hej og tak for de svar. Det du snakkede om i min situation omkring Tyskland, var det Schengen C-visum eller National Visum D, du tænkte på? Det gælder egentlig begge dele. Normalvis, når man får et visum, så er det et Schengen C-visum. Man kan også få et Schengen D-visum, altså til langtidsophold. Men jeg vil sige, at i forbindelse med for eksempel en rejse til Tyskland og starte familiesammenføringen der, så er en Schengen C-visum alt rigeligt. Henrik, du følger op ved at skrive, men hvis det er muligt at fremleje sin bolig ud i en periode, vil det så være fint nok for Danmark, altså for EU-familiesammenføring? Ja. Der er ikke noget, så er der ikke noget i vejen for, at du kan fremleje din bolig. Du skal bare have det godkendt ved din udlejer først. Og de skal vide begrundelsen for, hvorfor du ønsker at fremudleje din bolig. Men du må nok forvente, at fordi det er en almen bolig, så vil udlejeren sige, nej, så skal du fraflytte den helt. Ja. Den sidste kommentar, jeg har hernede, det er fra Tina, der skriver fantastisk. Tusind tak for svar. Jamen selv tak. Ja, jeg kan da lige byde velkommen til de nye seere, der er kommet med, som jeg ikke har fået hils på endnu. Det bliver ren spørgsmål og svar i dag, så hvis I har nogle spørgsmål, så skriv dem i kommentarsporet, og så svarer jeg på dem her mundtligt. Spørgsmål og svar på engelsk kan jeg også tage. If you have any questions in English, then feel free to write them down in the comment section, and then I will reply to them in English, verbally.
imens I skriver, så tager jeg lige en skål. Og hvis I ikke allerede har opdaget det, så er jeg begyndt med i forgårs på min egen profil at tage samtlige EU-domme, der har med fri bevægelighed for personer at gøre, og alle de rettigheder, som de har, og lægge dem op på min egen personlige Facebook-profil. Og lige lave en kort beskrivelse af dem. Foreløbig der har jeg 1400 domme på min liste, som vi skal igennem. Og jeg tager en dom hver dag. Så kan I selv regne ud, hvor lang tid det kommer til at tage. Og det er I velkommen til at følge med i. Hvis ikke I kan se dem på min profil, så send mig gerne en venanmodning. Lige skriv inde i Messenger, at det er derfor, at I kontakter mig. Fordi så skal jeg nok godkende jer. Godt. Tilbage til kommentarsporet. Mathias han skriver, det er selvfølgelig nemmere for mig at lave en historie, der er troværdig i Danmark i forhold til Tyskland. Men det kan godt være, at jeg tænker for meget over det. Altså, giv den historie, der er den ægte historie. Det kommer I altid længst med. Der er ingen grund til at sidde og pynte på tingene, og så I kommer i klemme senere. Ja. Kenneth, velkommen til. Du skriver, hvis jeg bliver gift med min filippinske kæreste på Filippinerne, er det så nok til, at hun kan komme til Danmark, det vil sige anerkendt til turistvisum for eksempel? I hvert fald gør det nemmere. Dermed ikke sagt, at hun så har nok til at komme til Danmark. Det kommer jo stadigvæk an på, hvad I ved om hinanden og så videre. Og hvor længe I har kendt hinanden. Forud for beslutningen om vielse og sådan nogle ting. Det er noget, som blandt andet Familieretshuset går meget op i. Så det kommer meget an på den konkrete situation, hvordan og hvorledes. Men sådan helt overordnet, ja, det at være gift, det stiller folk meget bedre i forhold til visum, end hvis man bare er kærester. Jeppe, også velkommen til dig. Du skriver, er der et specifikt beløb, som myndighederne skal godkende, hvis man har forsørgerpligt? Jeg har en kone fra Ghana, jeg gerne vil have herop. Hvis du er på, hvis det er EU-regler, vi snakker om, så er der et vejledende beløb. Det er ikke et beløb, som myndighederne kan sætte 2 streger under, og så det mindste du er under, så glem det. Det er et vejledende beløb. Hvis vi derimod snakker om danske regler, altså for eksempel, at I indsender en FA1-ansøgning, hvor det er familiesammenføring mellem dig og hende, så det eneste myndighederne egentlig går op i, det er, har en af jer modtaget ydelser efter aktivloven i Danmark inden for de seneste 3 år. Hvis
svaret hertil er nej, så er vejen åben for, at I kan få familiesammenføring. I hvert fald, hvad den præmis angår. Så er der jo selvfølgelig alle de her øvrige krav til familiesammenføring, der er, som I så også skal opfylde. Hvis man er på AO1-ordningen, altså hvor det er familiesammenføring mellem den udenlandske forælder og et barn med dansk statsborgerskab, så er der ikke et forsørgerkrav. Eller krav om forsørgerpligt. Og så man siger, at han skriver, men det er måske forskellen på Danmark og Tyskland. Jeg kan bare bestille visum C til Tyskland og sige, at jeg gerne vil have vil familiesamføres. Men i Danmark, så vil den måske ikke gå. Ja, det er forskellen på de nationale regler og EU-reglerne. Det er sådan set ikke en forskel mellem Danmark og Tyskland. Eller Danmark og Sverige for den sags skyld. Det er en forskel mellem de nationale regler og EU-reglerne. Fordi med de nationale regler, der har din ægtefælle ikke noget krav på at få et visum. Altså der kan myndighederne sådan set alene på en mavefornemmelse sige, nej, vi tror ikke på, at du rejser hjem igen, inden visum udløber. Og hvis du i øvrigt nævner ordet giftes, eller nævner ordet familiesammenføring, så betragter myndighederne det som den primære grund til, at I skal have et visum. Og det må ikke være den primære grund til et visum. I må gerne blive gift, når I endelig er kommet herop. Det er der sådan set ikke noget vejen for. Det må bare ikke blive brugt som den primære grund til visum. Omvendt er det, når man bruger EU-reglerne. Fordi opholdsdirektivet, den der hedder 2004/38, formålet deri, jamen det er jo rent faktisk, at man bor sammen, at man bor sammen som par. Det er familiesammenføring. Så derfor, når man bruger EU-reglerne, så må man faktisk gerne sige, at formålet er at blive gift. Formålet er familiesammenføring. Det kan myndighederne ikke stoppe dig i. Og det er uanset hvilken type visum du søger. Eller rettere, din ægtefælle søger. Du kan ikke søge en visum på vedkommendes vegne. Du kan invitere. Det er noget andet. Men du kan ikke søge på vedkommendes vegne. Så det er simpelthen hele forskellen. Og så også det, som jeg nævnte før. De eneste begrundelser, myndighederne kan bruge til et afslag, når man bruger EU-retten, det er, hvis der er tale om proforma, eller at en er en fare for landets sikkerhed, sundhed eller orden. Og hvis ikke myndighederne kan løfte den bevisbyrde, så skal de give et visum til din ægtefælle. Godt. Så fortsætter vi til Jette. Du skriver, min mand er fra Indonesien og har opholdstilladelse her i Danmark. Vi ville gerne på tur til London, men vi bliver i tvivl om, han skal søge visum for at komme med. Ja, det skal han. Og der skal I henvende jer på den britiske ambassade for at få mere vejledning om, hvordan I lige gør det. Men han skal have et visum til Storbritannien. Og det er uanset hvor kort et besøg det er, selv hvis det bare er transfer i lufthavnen. Yes.
Vi er i bunden af de spørgsmål, jeg har i kommentarsporet. Selv tak, Jette. Og også selv tak til Kenneth og Jeppe. Hvis I har flere spørgsmål, så endelig kom med dem. Det kan også sagtens være nogen, der rækker længere ud i fremtiden for jer, som I gerne lige vil have styr på. Og ikke nødvendigvis nogen, der er sådan lige foran næsen på jer. Mathias, du skriver, hvordan kan jeg så bruge EU-reglerne fra min side, så jeg er sikker på, at det er derigennem, at hun bliver inviteret? Kan man godt komme til at lave en fejl her og få et visum, der ikke går ind under EU-reglerne? Til det sidste, nej. Der kan bruges et hvilket som helst visum, der er gældende til EU-landene, til at komme ind på. Det ligger der en lidt ældre afgørelse fra EU-domstolen på. Den hedder MRAX. M-R-A-X. Den forklarer hele 4 forskellige scenarier med folk, der gerne vil have visum til Europa. Jeg kommer også ind på den i den serie, jeg laver på min egen Facebook-profil. Der var dog noget tid, inden den kommer. Men den kommer. Man kan også gå ind på ægteskabudengrænser.dk og så gå ind i forum, og der vælge forum efter, eller hvad det hedder, vælge det underforum, der hedder familiesammenføring efter EU-retten, og så gå ind på, jeg mener det er side 3, så kan man gå ind og læse den serie, jeg har lavet derinde, der hedder EU-domme forklaret. Og der kan man finde den inde også, hvor jeg har lavet en beskrivelse af, hvad det er, dommen den går ud på. Så der ligger den sammen med en masse andre. Så er det Tira Pong. Jeg ved ikke, om jeg udtalte det korrekt. Men du skriver i hvert fald under sagsbehandlingsperioden for familiesammenføring med ægtefælle. Hvor lang tid kan man forvente cirka? Nu skal jeg lige her. At de påbegynder en sag, og hvis de gerne vil have yderligere informationer, biometri med videre. Kan der gå en måned, 2 måneder, før de skriver, eller får man intet at vide, før de kommer med en afslutning? Hvis man har indgivet forkert dokument, eller ikke er tydeligt nok, så man har mulighed for at indsende bedre dokumenter, er det, de søger, inden de træffer en afgørelse. Hvor lang tid de tager om at sende en kvittering til dig, det kan variere, men du skal forvente en måned eller 2. Normalvis vil Udlændingsstyrelsen og Siri kontakte jer, hvis de ikke mener, at de har oplysninger nok i sagen. Og så vil de også skrive, hvad det er for en type dokumenter, de gerne vil have, og så er det bare et spørgsmål om at finde dem frem og sende dem ind. I forhold til, hvis der er, I har givet forkerte oplysninger, så kan I skrive til dem
eller tage ind og besøge dem, og så sige, at vi er kommet til at lave den her fejl, det her, det er det rigtige. Og så bliver det en del af sagen. Så det er normalt sådan, det foregår. Yes. Så skal jeg lige se, om jeg har flere. Ja, har jeg faktisk. Dan Petersen. Min kone har bestået modul 5, og vi har stadig 75.000 i sikkerhed. Hvordan er det med resten af beløbet? Er det først, når vi søger statsborgerskab, vi får det sidste? Nej, det er det ikke. Det sidste, når hun har bestået 6. modul, så bliver der nedskrevet i garantien. Så du får frigivet en del af beløbet. Men når garantien har været aktiv i samlet set 10 år, så kan du bede kommunen om at udbetale saldo til dig. Eller frigive den saldo, der er på det tidspunkt. Så det er svaret på det spørgsmål. Når de 10 år er gået, så kan der ikke stilles krav om, at du skal forlænge eller nogen ting. Så er pengene dine igen. Leif skriver, min danske kammerat gift med en filippinsk kone. De er gift i Danmark, men bor i Tyskland. Hvor kan de nemmest blive skilt? Danmark eller Tyskland? Har du en idé? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke, der er den store forskel på, om man bliver skilt i Tyskland eller i Danmark. Men du skriver, at de bor i Tyskland, og det betyder, at de er under EU-reglerne. Og der er der en artikel i opholdsdirektivet, der handler om netop den situation. Og den beskriver, at så fremt de har været gift i mindst 3 år, og heraf boet mindst 1 år i det land, hvor skilsmissen foregår. For dem vil det så sige Tyskland lige nu. Og hun kan klare sig selv økonomisk, så kan hun få en opholdstilladelse på selvstændigt grundlag i Tyskland. Den vil hun så først få, når skilsmissen er gået igennem. Så Erik, du skriver, der er mange skrækhistorier om familieretshuset, så man bliver bange for at få ansøgning om ægteskab afvist på grund af mistanke om proforma. Ja, det vil jeg give dig ret i. Min kæreste og jeg taler om ægteskab, 3 års bekendtskab og besøgt hinanden i Thailand og Danmark flere gange. Hvad skal der til for afvisning af prøvelsesattest? Jamen, det kan for eksempel være, hvis du ikke kender hende eller hendes familie godt nok. Hun ikke kender dig eller din familie godt nok. Hun aldrig har været her, du aldrig har været der. Så I ligesom har været ude og se landet og fornemmet hver især,
hvordan modpartens hjemland er. Alt sådan nogle ting. Og der er nogle gange, hvor Familieretshuset, de for eksempel indkalder folk til interview. Og i de situationer, der plejer jeg gerne at sige til folk, lav lige elevatorblikket på hinanden. Ikke på den frække måde, men fordi at myndighederne godt kan finde på, eller Familieretshuset godt kan finde på at spørge til for eksempel farven på din partners strømper. Hvis du har et slips på, hvilken farve er det? Er det den brede, eller er det den smalle slips? Hvilket mærke er jakkesættet? Hvilket er der pressefolder på bukserne? Alt sådan ting. Og det skal man bare vide, når man går ind til de der møder der, fordi fejler man på dem, så fejler man altså også på ansøgningen om prøvelsesattest. Så det skal man bare være klar over. Man skal vide rigtig meget om hinanden, og det skal være paratviden. Jeg mener faktisk ikke, at I må have nogle materialer med ind, hvor I har beskrevet tingene. Så det skal være sådan noget, der kommer som skidt fra en spædkald. Så det er egentlig den måde, man nok undgår det bedst. Emil Hylgaard. Du skriver, min hustru og jeg blev gift i Danmark, mens hun var her på lovligt ophold. Vi sendte ansøgning om familiesammenføring umiddelbart efter. Hun er gravid og har termin 31. oktober. Tillykke med det. Kan det virkelig passe, at vi ikke kan få nogen som helst hjælp fra det danske sundhedsvæsen, før Udlændingsstyrelsen har godkendt vores sag? Det er jo mit barn. Ja, det er faktisk korrekt. Og det er fordi, det er hende, der bærer barnet. Og hun har ikke noget dansk personnummer. Endnu, tror jeg ikke. Men lige så snart hun har et dansk personnummer og et gult sygesikringskort, så er hun dækket på samme måde som dig og mig. Så er der ikke nogen forskel. Så det er der, den kommer til at ligge. Men indtil hun har det gule sygesikringskort, så er det betaling ved kasse 1. Og det er egen lomme. Dan Busk Johansen. Du skriver, vi er kommet så langt, at vi blev gift i sidste uge her i Danmark og flytter til Sverige. Tillykke med hvilsen. Min kone er fra Filippinerne og er på turistvisum. Er det fremad, at jeg får adresse i Sverige, og vi flytter derover, og så søger opholdstilladelse? Ja, sådan kan du godt gøre det. Du kan godt rykke til Sverige først, og så følger hun efter, og så søger i EU-familiesammenføring derovre. Sådan kan I godt gøre det. I kan også gøre det, at hun kommer til Danmark, og så rejser I sammen til Sverige. Det er helt op til jer, hvad for en af de to modeller, I ønsker at gøre. Men I kan begge dele. Mathias, du skriver, jeg bestilte en prøvelsesattest hos Familieretshuset, som ikke nåede at komme i tide til vores bryllup tilbage den 6. september. Vi blev gift i Jakarta, og skal så få vores dokumenter apostillet og oversat i Jakarta, så vi kan bruge det i Danmark og Tyskland. Kan det blive et problem, at den prøvelsesattest fra Familieretshuset bare ligger og udløber, fordi vi ikke kan bruge den længere? Au.
Det var et lidt svære spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Hvis andre har været i den situation, så svar lige på Mathias Rasmussens spørgsmål her. Og ellers så vil jeg sige, prøv at ringe til Familieretshuset og spørg om, hvordan det står i sådan en situation. Du behøver ikke at sige til dem, at det er dit eget ægteskab. Du kan bare sige, at du kender nogen, der står i den her situation. Hvordan ligger det? Og så kan de jo så svare, eller lade være. Det ved jeg ikke, hvad de gør. Men det er i hvert fald en mulighed. Erik, du skriver, hvis vi ønsker at blive gift i Thailand, og så bliver indkaldt til interview, og hun er i Thailand den tid, de sætter, hvad så? Ja, hvis det er Familieretshuset, vi snakker om, så vil de sige, så er det bare ærgerligt. Familieretshuset forlanger, at begge parter er her i Danmark til det interview, og I begge to er inde på samme tid. I skal forvente, at I ikke sidder i det samme rum, så I kan ikke kommunikere med hinanden under interviewet. Men hvis I sidder i hver jeres land, så vil Familieretshuset bare sige, øv. Så er der ikke nogen prøvelsesattest til jer. Så, men I skal nok også lige undersøge inde på Familieretshusets hjemmeside, om I skal have en prøvelsesattest fra Familieretshuset for at blive gift i Thailand. Så det er nemlig ikke sikkert, at I skal det. Jeg har ikke lige sådan i hovedet nogen viden om, hvilke lande, der står på den liste, og hvem der ikke står. Så det må du lige prøve at finde ud af derinde. Morten Willesen, er det muligt, at min kæreste fra Thailand at tage danskprøve A1 og A2 på besøgsvisum? Det tror jeg faktisk ikke. Jeg mener, at vedkommende skal have et visum her, personnummer, for at overhovedet kan tilmelde sig de der 2 sprogprøver. Bemærk i øvrigt, at A1 og A2, de kan kun tages på sprogskolerne i Glostrup og i Vejle. De kan ikke tages andre steder. Så er der Amani. Jeg bor sammen med min søn og arbejder lovligt i Danmark. Jeg har i maj søgt om permanent opholdstilladelse, men nu er jeg blevet gift med min mand fra Finland. Mit spørgsmål er, kan mit bryllup påvirke min ansøgning? Nej. Det vil sige, det kan den ikke. Fordi nu er du blevet gift med en fra Finland. Og dermed er du under EU-regler. Og da du allerede har boet i Danmark i en del år, formoder jeg, så opfylder du højst sandsynligt kravet om fast bopæl i Danmark i mindst 5 år. Og så kan du faktisk få permanent opholdsret efter EU-reglerne. Og det foregår så ved SIRI, altså Styrelsen for International Rekruttering og Integration, der er hovedsæde i Valby. Og det eneste krav, der er der, det er, at du har boet i Danmark i mindst 5 år, og du er gift med en unionsborger, og en person fra Finland er unionsborger. Så den burde være rimelig nem at få, den der. Så
Så det burde ikke påvirke din ansøgning. I hvert fald ikke negativt. Jeg vil nærmere sige positivt. Så kan jeg se, at der ligger et svar til Mathias. Og den er der også kommet hjerte på, kan jeg se. Så det er der forhåbentlig kommet styr på. Yes. Vi har stadigvæk 10 minutter endnu. Ja, der kan du se, du har boet i Danmark snart 14 år. Og nu er du gift med en unionsborger. Den permanente der, den burde være piece of cake. Ja. Har vi flere spændende spørgsmål? Tirapong, du skriver, hvordan tænker du, vi griber dette mest an? Vi står i en dilemma. Min kommende kone og jeg skal giftes her om 2 uger. Hendes turistvisum udløber 1. november. Hun er gravid på 7. måned og har termin midt december. Og så skriver du 1. Vi søger om visumforlængelse af lægeerklæring for en måneds forlængelse, på grund af, at hun er 8 måneder henne på det tidspunkt. Og derefter søger familiesammenføring gennem ægtefælle og holder standby indtil vores barn er født. Eller, lige så snart vi er gift, søger vi om familiesammenføring og håber på, at vi ikke får en negativ svar, før barnet er født, så vi vil rykke sagen til afledt statsborgerskab gennem fællesbarn. Det skal siges, at vi kun opfylder 3 af 6 af de normale familiesammenføringskrav. Det du nok mener, det er integrationskravene. I kan normalvis ikke forlænge en visum. Så jeg vil faktisk sige, at jeres mulighed nummer 2, som du lægger op her, det er nok den, jeg vil gå med, hvis det var mig. Så er det Kimi. Det vil sige, at hvis man vil giftes med en fra et land uden for EU, og vil have en prøvelsesattest til at blive gift i Danmark, så skal vedkommende komme til Danmark til samtale, før det kan lade sig gøre. Ja, i de situationer, hvor Familieretshuset indkalder til interview, der skal begge parter være til stede her i Danmark. Det er et helt klart krav fra Familieretshuset. Og kan man ikke komme til Danmark, fordi man får afslag på sit visum, eller der er nogle andre forhindringer, så siger Familieretshuset bare, ærgerligt bærgerligt. Så må I starte forfra. Mathias, er det rigtigt, at hvis jeg har fået apostilleret mit ægteskab og landet under Haag-konventionen, så skal Danmark og Tyskland også godtage vores ægteskab? Nu er jeg ikke sådan lige helt specielt meget med på, hvad Haag-konventionen den går ud på.
Men hvis I har fået apostilleret ægteskabet med både danske og tyske stempler, så skal begge lande acceptere de stempler. Og så skal jeres ægteskab også betragtes som godkendt i de to lande. Og så er der Connie, der skriver en kommentar til Mathias. Hvis I er blevet gift i Jakarta uden prøvelsesattest, så er det fordi Jakarta ikke skulle bruge den. Så nok lige meget. Og den kan jeg se, den har også fået en thumbs up. Ja, skal vi lige nå et par spørgsmål mere her, inden vi lukker ned for i dag? Jeg tror godt, vi lige kan klemme 2 eller 3 spørgsmål ind her på de sidste 5 minutter. Lad mig se, hvad jeg har af gode spørgsmål. Hvis I har nogen. Mathias han afslutter lige her med at skrive, tusind tak for al din tid og din indsats. Det betyder utrolig meget. Ja, det ved jeg, det gør for rigtig mange. Og selv tak i øvrigt. Det ser ikke ud, som om der kommer så mange flere spørgsmål. Godt. Så lad mig runde af her. I kan altid deltage inde på vores forum på ægteskabudengrænsser.dk. Oppe i højre hjørne er der en knap, der hedder forum. Så kan I gå derind og deltage. Hvis I ikke har oprettet en profil, så kan I oprette en. Det koster ingenting. Det koster heller ikke noget at deltage inde i forum. Hvis I derinde går ind i det underforum, der hedder Nyt fra EUG, så kan I derinde i anden øverste punkt se et opslag, der hedder Samlet oversigt over trin for trin og forstå reglerne med videre. Hvor vi har beskrevet alle de forskellige regler og hvordan man gør og så videre i et lidt pixiebogsagtigt sprog, sådan at alle kan være med, eller i hvert fald så mange som muligt kan være med, og hvor vi ligesom har udlagt den tekst, som udlændingemyndighederne de bruger, og gør den mere tydeligt, mere forståeligt. I kan også gå ind på Facebook, hvor der er flere forskellige grupper omkring familiesammenføring, som I er velkommen til at deltage i. I kan
ringe til mig hver søndag fra klokken 14 til 15. Der er et telefonnummer dertil, der hedder 24 23 25 36. Og det er hver søndag, som sagt, fra 14 til 15. Dog er det lukket i påskeferien, i pinseferien, skolernes sommerferie og skolernes juleferie. Og når jeg ligger syg. Men bortset fra det, så ellers hver søndag. I dag var der ikke en eneste, der ringede, faktisk, i den time, jeg sad og kiggede på en telefonskærm. Så det kan også noget. Ja, og ellers så gå ind på min egen Facebook-profil. Jeg hedder Kim Pedersen Nyberg. Så kan I følge med i den længere serie, som jeg har sat i gang, der hedder EU-domme forklaret, som I er velkommen til at følge med i. Det burde indstillingen på min profil burde være sådan, at alle kan læse med, hvad jeg går og skriver derinde. Men hvis ikke I kan, så skriv lige send venneanmodningen til mig, og så også lige skriv i Messenger, at I gerne vil følge med i den der serie, derfor søger I lige venskab, så skal jeg nok godkende jer. Yes! Med det vil jeg sige tak for i dag, og tak for alle de mange spørgsmål. Og ja, Erik, det er op ad bakke med Familieretshuset. Det er jeg fuldstændig enig med dig i. Men sådan vil de åbenbart have det. Og de er hverken til at hugge eller stikke i, skal jeg lige hilse at sige. Så, men tak for i dag. Næste gang jeg laver Facebook Live her, ligesom den her, det bliver søndag den 2. november kl. 16 til 17. Så håber vi ses der. Og ellers så på gensyn på enten forum eller på Facebook, eller hvor det nu kan være henne. Tak for i dag.